Hun stjæler på Uffe! Nå, du er lige ved. Det var da alligevel. Og der er lidt ham den store han er sådan lidt som... Kom her! Hey! Connie, her! Hun prøver hver gang. Connie, her, kom her. Prøv igen. Jeg tror, de har været ude nok for i dag. Ria! Ria! Her. Connie, kom her. Lidt bag! Fox, kom her. Det er ikke meningen, det der din møghund. Kom plads! Kom plads. Ui! Nå. Nu smider jeg kraft dem der i. Jeg tror, de fanger mig. Ja. Ellers så kan du få din røv ind i den her. Nu gider jeg ikke at vælge mere. Kom plads! Kast du dem bare ud i vandet. Kom plads! Kom plads! Plads! Hold fast! Hold fast! Få plads her! Au! Jeg tror altså bedst, at han sagde, at du har Nej! Nej! Lige hun svømmer bare rundt. Så er det en svale. Ja, det var lidt vådt. Hvor er den henne? Det her, det ville være godt, hvis man lige skulle til udvidet apoteksprøve i morgen. Ria! Hvor er hun henne? Connie, her. Connie, plads. Klippe skal her siden, så hun heroppe på ligesom... Ja, du prøver bare igen, Kasper. Det er alle vist prøvet, det der. Prøv lige bare at komme ind igen. Så støder Onkel Mikkel dig i vandet. Ja, kom her. Kom her. Dæk. Dæk. Hold fast. Hold fast. Hold fast. Hold fast. Kom fast. Dæk. Så, nu er jeg klar til plads. Kasper! Skal der hjælp? Det er ikke, han er faldet helt her. Har du sørget for, at han tør søjle med ugen? Det bliver så ved Vester. Connie. Jeg slutter. Mamma, kan den ud? Jeg så, jeg slutter. Og hun lukker af nu til jer. Det så kan jeg få den anden vej derovre. Connie. Ria! Hvorfor vil de alle Lige har nogen knækket koden med at bruge bagbenene. Nogen knækket koden med at bruge bagbenene. Ellers så er der kun en lang kode i. Ja.
på den. Kom. Ja. Hvor fanden du den af? Det er for frisk. Prøv at se dommen. Jeg har jo ikke været trænet med det der. Nej. Ui. Kaja. Sit. Sit. Kaja, kom her. Ja. Kaja. Han er der. Ja, men jeg kan godt se ham. Kom herop. Her. Kom lige her. Kaja, kom her. Kan du komme her? De skal kaste mere nu. Her. Hallo. Hør hvad jeg siger. Jeg ved ikke noget om det. Nej, jeg ved ikke far om det. Jeg har det tydeligvis. Hør efter hvad jeg siger. Og hvis du vil mere, så går du hen og snakker med bedstefar igen, om det er okay. Jeg kan ikke sige, om det er okay. Fordi jeg ved ikke, om du skal springe efter mere. Du snakker med bedstefar. Ikke?